Jeg har tre øjne, og nu har jeg et i nakken. Mine øjne er nærsynede og har grå stær, men det betyder faktisk ikke noget, for jeg er blind alligevel, fordi min nethinde ikke fungerer. Jeg har fået at vide, at jeg har nogle flotte brune øjne, men jeg har dem ikke særlig åbent tit, fordi de vender, når jeg åbner dem længe. Jeg har både grå og grøn stær. Min kone siger, at jeg skal lukke øjnene, når jeg bliver fotograferet. Hun siger, at det ser uhyggeligt ud, når jeg åbner øjnene. Jeg har vundet guld ved de paralympiske lege, ved verdensmesterskaber og ved europamesterskaber. Men jeg har aldrig set medaljerne med mine øjne. Jeg har en grøn stær, og den er bygget rede i mit ene øje, så derfor kan jeg kun se ligesom igennem en matglasrude. Den er ret urolig, så derfor fiser mit øje rundt. Det andet øje, det er bare helt kunstigt. Det er kun for et syns skyld. Ingen af mine øjne kan se noget, men det kan de her. Jeg ser egentlig udmærket, bortset fra sådan foroven, eller forneden eller til siderne. Og når jeg blinker, og en tør film pludselig lukker for det, jeg er i gang med at læse, for eksempel. Eller når jeg går fra noget lyst ind i et mørkt lokale, og alle det at bevæge sig gennem et rum bliver til et forhindringsløb. Men ellers... Mennesker med synshandicap har lige så forskellige syn som alle andre mennesker.